Har jeg tænkt mig at starte på en af mine baner, hvor jeg bygger huse, som senere hen vil jeg bruge til at spille Survival League. Så nu vil jeg bare lige starte den og begynde med at lave nogle huse, som senere hen jeg kan bo i, når jeg laver Survival. Jeg laver den om til Survival. Altså sådan byggeteknisk, så er jeg ikke særlig god til at bygge det, kan jeg godt sige. Men hvis jeg nu kan finde et ordentligt sted, der kan bygge et ordentligt hus, måske lige her, hvis jeg kan gøre det her jævnt. Fordi så laver jeg det bagefter om til et ordentligt pænt sted. Eller, der er nogle pæne hus, i hvert fald sådan. En blok, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, ti, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, blok, 18, 19, 20, 18, 21, 22, 23, 24, 25, 27, under blok, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 39, blok, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54. Ja, det er meget. Jeg vil blive bare med. Bare.
Måske lave sandstenshus. Eller måske lave det ud af træ med et smule præg af sten og mere træ. Jeg kan lave en mini-pyramide nu, når vi lige vil have det her stenblok her. Skal det hele til at være sådan, at jeg kan lave et hus, og så lave det om til survival bagefter, så bliver det hele pænt. Så har jeg en masse hus i survival, så det bliver ligesom sådan et, kan man sige, sådan et overlevelse, så er jeg bare nødt til at prøve at overleve, så sætter det på svært, så jeg skal ikke have. Men helt sammen med en pyramide. Kom nu, man. Jeg skal bare blokke, blokke, blokke. Hej. Ja, jeg har PS3.
Jo, jeg skal spille Survival, men det, jeg gør her lige nu, det er, at jeg bygger, altså nu ved jeg ikke, hvad du snakker om, det jeg laver nu, eller om det, vi skal, hvis det er, vi spiller sammen, men jeg skal lige have, det jeg laver her, jeg laver hus, og så bagefter, så gør jeg sådan der, eller om sin survival, så man kan sige, at, ja. Mini-pyramide. Så smuk. Så smuk. Byggeareal. Okay, hvad siger. Hvis man siger på den måde, det er sådan, det er lavet her, så må vi sige, at det er. En, to, tre, fire, fem, seks. Hvad for helvede? Ah, for helvede. Tretten, 14. 14, det må være fint. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, ti, 11, 12, 13, 14. En, nej, vent. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, ti. En, to, tre, nej. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte, ni, ti. En, to, en, to. Det ved jeg sådan, det er ikke, det er et eller andet tilfældigt, tror jeg bare. Altså, finder jeg ud af, når jeg kommer der til. Altså, det er ikke. Det er ikke sådan, hvor jeg selv bare lige laver sådan en bestemt. Måske jeg prøver at se, hvad jeg kan lave af de ting, jeg bare sætter ud. Så hvis jeg nu måske ser, at jeg har sat den, jeg har sat lavet her, kan det måske være, at jeg kan lave noget mega pænt. Ja, et hus, ja. En græsmaskine eller en sandmaskine. Farming, hvad nu, sand simulator eller farming sand simulator, sådan der. Fuldstændig perfekt det der. Bare lige, det skal bare tæmmes, det skal fint kæmmes.
Det skal være et kæmpe hul, det der. Det skal være sådan en slags gammeldags skuld. Væk med det der, og det der. Det er noget ligesom en gammeldags skuld indenfor, måske. Det kan måske være sådan en lille område her, måske hvor det skal være sådan her. Farming simulator. Simulator. Nu lader jeg sådan en sandwich simulator. Det der, det skal bare finkæmpes. Det skal være ligesom, når man kæmper sit hår, eller man redder sit hår til sin ene side. Det skal finkæmpes. Det skal være så pænt som muligt, og hvis ikke bliver det, så er man nødt til at springe det. Det er ikke så ringe endda. Jeg ved, hvordan det ville se ud, hvis det var siden. Nej. Nu vil jeg lige prøve at se, hvordan det kommer til at se ud. Hvordan vil det komme til at se ud? Ja, yeah, det ville egentlig se fint ud. Det kan være der, hvor, det del, hvor den deler sig ad. Vent, så hvis jeg nu laver sådan et afsnit her, hvor den også lige deler sig, så vil det være fint nok. Ja, så vil jeg måske, hvis jeg nu lave sådan en... Nej, det bliver jo sådan nærmest skuldet. Så hvis jeg nu tog et mørke stykke træ, så vil det måske være meget pænere. Ja. Ups, ja, der er det. En, to, tre, fire, en, to, tre, fire, og så fjerner den der. En, to, tre, fire. Ah, en, to, tre. Og så bare tre her, så må der være... Ah, så må der være to der. Der. Næsten, det bliver sådan her. Ej, helvede. Hvor det bliver sådan en gigahus, det her. Men hvis man nu fjerner den og den, og så måske gør sådan her. Eller måske så også gør sådan og sådan her. Sådan og sådan, og sådan og sådan. Det må være det samme her. No, sorry, I don't have online. Not this one. Hvis nu går for en gamle plads 3 verden, jeg har nemlig sådan en mega fed plads 3 verden, hvor jeg, eller jeg har lavet en mega fed hus der. Hey, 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 du skal siden hen af, og fat det nu. Fat det nu. Sådan der, hvor svært kan det være, ligesom, hallo.
Må vi gøre det her hus gik, altså må vi gøre det altid, man skal altid huske at gøre det større, end det viser her. Nå, små søde blokke. Er I ikke det? Jo, I er så grimme. Pæk væk. Nej, jeg har ikke online. Det får jeg først en 18-årig, og for at kunne tage, så tager jeg online. Ah, nu, okay, nu er jeg lidt usikker på med den der farve her. Okay, lad os starte herfra, så prøv at se, hvordan den ser ud, hvis jeg tog den her farve her. Men den her, hvad for en farve ser bedst ud? Den mørke farve her? Eller den der lyse farve? Træet her, hvad for noget ser bedst ud? Hvad finder vi ser bedst ud til sådan, det skal måske være sådan lidt mere gammeldags. Måske alligevel, måske vil jeg prøve noget andet end det, jeg plejer. Åh, det forklarer, jeg brugte sten der. Jeg har ikke tænkt på, at jeg gjorde før. Ah. Måske sådan noget, der ligner sådan lidt... Okay, nu ved jeg godt, det er sådan en... det er sådan en... hvad nu det hedder, en sandværn, jeg lever i, men måske, eller er her i her, måske vil det lige se pænt, hvis man nu, helvede. Ja, det er kun noget, jeg prøver for at se, måske, hvordan det kommer til at se ud. Jeg er ikke helt færdig, så altså, jeg kunne godt bruge nogle af jeres idéer, men hvad for noget, der måske vil se pænt ud. Altså, jeg er sådan lidt en fan af... Ah, okay. Okay. Mega grim, mega grim, mega grim. Fy for helvede, fy for helvede. Væk. Okay, det er noget gange til det færdige, jeg sagde, for det med fan. Jeg er fan af at lave sådan nogle træhus her. For det meste, jeg ved ikke hvorfor. Jeg kan godt lide det. Det er nok fordi, jeg synes, det er pænt. Altså, nu må jeg lige prøve at vise dig noget. Altså, nu kan du bare se, okay, det er pisse. Prøv at vise noget af det, jeg har lavet, altså det er jeg ved godt, jeg synes, altså jeg synes selv, at noget af det er grimt. Hvad var det, jeg lavede det henne? Hvor var det henne? Har jeg ikke noget kort? Hey, kort.
kort. Vent, jeg kan huske den over. Nej, det kan jeg ikke huske. For jeg elsker små børn. Hvad sker der for verden der? The end of the world. Jeg kan ikke huske, hvor jeg lavede det andet. Nej. Det hele skal finkæmmes. Helt kort, det skal bare fuldt totalt lotes, det der. Finkæmmes. Vand. Hvad fanden skal der kun få, der kun er vand? Hvad fanden er det kun små øer, jeg har fundet, eller hvad? Oh. Hvad fuck er meningen med det der, Gud? Hvad er det der? Det kan ikke engang realistisk. Fuck, hvor en kæmpe ø der er, og endda en sneø. Men er der mere uden for banen? Det giver ingen mening. Har der ikke mere kort, så alligevel sådan er mere. Vent, jeg har en fornemmelse på, hvad man sætter på. Jeg er ret bange. Jeg er rent faktisk ude på banen, men alligevel. Mere. Okay. Det er skræmmende. Hvis der er mere, så bliver jeg rigtig bange. Okay. Fortsæt nu du bare. Du fortsætter bare. Nej. Okay. Mhm. Jeg har en fornemmelse på, at jeg kommer tæt og fuck, det ser da pænt ud, det er. Det er jo et byggeareal, det her. Fuck, det ville være et rigtig pænt hus, der kunne ligge lige hernede. Med en pæn udsigt lige hertil. Ej, overhovedet ikke. Videre. Hvad fanden er det der? En trappe, eller hvad? Fortsætter. Oh nej, det er en dyster og mørke skov. Hvor grød hætte jeg min røvhætte. Og numse saft af min rumskaft. Ane. For helvede. Prøv at se, men der skulle der vand på vand. Der. Hvad fanden? Spawn ud i hovedet på mig. Hvis jeg har bedt om alt det her, så kan jeg lige så godt tage en glas æblejuice. Helvede. Hvad fanden er det der? Jeg har ikke meningen, det der. Det er helt skræmmende, det her. Hvor fanden har jeg lavet det andet henne nu? Nå, det er der, vi har lavet, du. Det der. Som man altid siger, gennem regnskoven, ind under, op over, ned, op igennem, ind og om at tage, op igen, op og ned, op og ned, op og op. Jeg er tæt på! Jeg kan huske den der! Vent, den var bare ikke ude i vandet. Nej, så er det ikke her.
Hvad fuck? Det er sgu da fysisk umuligt. Hvor et pænt hus du har. Hvor er din hoveddør henne? Er det her? Halvfærdigt, men okay. Det er så smukt et sted her, synes I ikke? Det gør det meget sejere. Det er smukt, og det er pænt. Den musik, man kan fandme lave ryb noget der. Se, måske er det sådan et hus, der er ved at lave bare større version. Nu skal jeg finde tilbage. Fuck, det er helt utroligt, der er så meget uden for banen. Altså for banen, inden for banen, uden for banen. Fuck, det ser bare smukt ud, det der. Jeg kan ikke finde det andet, jeg har lavet. Hvor er jeg på vej hen? Men fuck. Hvad er det dernede? Hvad er det dernede? Jeg synes, jeg kan se noget. Derhen. Ikke, nej, derhen. Derhen, derhen. Jamen, så fortsætter den bare at sende med, hvad skal være derinde, hvad. Nu kommer man til den skov, der er på billedet der, eller på kortet der. Ja. Og så må jeg bare nødt til at tage tilbage. Nå, men så må jeg fortsætte med at lave videre på mit hus. Hvor nu har jeg lavet mit hus? Det er så skræmmende det her, jeg glemmer det så hurtigt. Men hvor om jeg aldrig skal tage... Hey, jeg kender den ø. Det betyder, jeg har været her. Hvad for helvede? Har det hele tiden været så tæt på? Prøv at se, hvad der var tæt på hele tiden. Jeg havde vidst det. Hvad? Jeg må da håbe, det er, at det bliver pænt. Hvis ikke, så mister jeg fingrene. Det bliver næsten alle de andre hus, jeg har lavet. Det kan godt være, at jeg måske lige vælger at gøre det sådan her henad. Og så kommer det der, måske hvor jeg skal bruge den her.
Nu er der håber, det bliver pænt. Altså, det bliver til at være et ret stort hus, fordi det er første gang, jeg laver sådan nogle vægge inden for et hus. Så nu må du håbe, det duer fint. Måske kan jeg lave det ovenpå. Der var en... Jeg tror ikke, jeg vil bruge sidste skur. Der var en... Bip. Og han var... Bip. Og bip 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 bip. Bip. Og bip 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 bip. Og han var bip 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 bip. Og det bip bip. Og han bip bip. Og bip. Og han var bip. Hej. Det gør jeg altså godt, måske godt bruge dem, fordi det kunne være stolper. Jeg ved ikke, hvordan det kommer til at blive, men hvis jeg bygger en etage mere over, så tror jeg godt, at jeg kunne måske kunne, hvad hedder det nu, lægge en ekstra ovenpå her, for så vil det nemlig passe. Altså, det kunne også passe med at blive sådan en pæn ovenpå-bolig her også ekstra. Okay. Jeg har lige fået et link fra en venner med first person i GTA, og det ser utrolig fedt ud. Altså nu vil jeg med, fordi med jer vil jeg dele link. Så skal jeg lige hurtigt tage 5 minutters pause for at se det her. Se, det er sådan noget her, jeg kommer til at livestream den 18. november her. Det er sådan noget her, I kommer til at se for mig. Nej, jeg kunne give røv for at opstille til Xbox. Fuck, det ser fedt ud. Og bilrattet bevæger sig derinde, mand. Woohoo!
Oder kraft mich wenn länger, man. Wir müssen die Arme nerven, man. Hello, trolling man. Fuck det der, mand. Det blev helt utroligt. Så nu er jeg kommet til at livestream for jer alle sammen den natten for... når det bliver natten, mand. Det er sådan noget, jeg livestreamer for jer, mand. Jeg kan ikke vente, mand. Det er nemlig den største ting, jeg nu. Det er det, jeg glæder mig mest til, at man kan tage dem. Ja. GTA 5, mand. Fuck, jeg kan ikke vente med at købe politibil og sådan noget sådan her. Så lader jeg rollespil, mand. Og fuck, fuck, det bliver fedt, det der. Ja. Det flytte. Ej, med masker, det hele virker fandme også. Kan du se hvad jeg skal til? Kan du se hvad det her det bliver til, hva? Det bliver fucking fedt, det der. Fuck det der, man. Fuck, det bliver fedt, det her spil her, når jeg fucking glæder mig allerede til natten nu. Mere end jeg gjorde før. Fuck det der, men jeg kan bare få øjnene væk fra at se på det der nu med GTA der. Nå. Hey, de der Matte, der jeg går. Matte style. Hvad er du der til at se, når jeg livestreamer det?
Det bliver overdrevet fedt. Fem køer politibil. Politi, jeg mener på politibil, sådan der. Hey, det der er det første, jeg kommer til, mand. Det er kraften sådan noget her. Hvad synes du, har du set det? Har du set det der link, altså at slå herind? Har du set det der link, jeg har sendt eller lagt ind her? Overdrevet, mand. Jeg er kraftigt glad for, at jeg fik en PlayStation 4 og okay, og forestille det. Fuck, det var sådan noget helt overdrevet noget, mand. Men jeg synes, du skulle tage et kig på det link her med GTA her. Det er overvældende. Jeg kan fandme ikke vente, men jeg skal til at spille det. Første persons mand, der er ingen der kan vente på mig.
Jeg kan bare flække mænd på det. Kan I høre, mand? Det er noget man ikke kan vende på. For hende. Hey, men Mette. Okay, der er lige lavet nok til loftet her. Mette, er du der?
Mette, hallo? Halløj, ukendte seere. Det ser pænt ud. Det skal bare se så pænt ud. Det skal bare se så pænt ud.
Men det er hovedet, som ser så pænt ud. Det vil måske gå an. Ah, det burde måske komme til at se pænt ud der. Nun, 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 nun
Se på dette her link. Det er noget, jeg kommer til at vise jer rigtig meget af, og selv elsker rigtig meget af, når det er den første dag, det er blevet udgivet. Jeg synes lige, at du tager et smut ind og kigge på linket. Jeg kan ikke se en skid, men jeg tror da, det bliver pænt.
Og skal vi finde ud af lyskilderne, inden jeg laver videre på tag. En, to, tre, fire, fem, seks. En, to, tre, fire, fem, seks, syv, otte. En, to, tre.
jo næsten få en hel sal ekstra, så jo. Lige ved at være der nu. Nu må jeg så lige vide, hvad det er, hvordan der så skal lave sidste. Who's good enough?
Jeg har aldrig oplevet før, at der er torden med i. Ja, det kan jeg sgu bare ikke den her, hvis jeg bruger det. Det kan jeg sgu tage frem, når jeg løser den. En, to, tre, en, to, tre, okay. Ah.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Hvis der er nogen, der så vil jeg skrive kommentaren til en, så skifter jeg lige spil. Hey. Bliv hængende, jeg skal lige ud og skifte spil til Drive Club. Jeg vil være tilbage inden for 2 minutter. Og ses snart.